Ja, vi er tilbage igen. Designklasdiagrammer var også sat på i dag. Så lige et overblik igen. Det vi arbejder med, det er OOAD. Yes. Og det er objektorienteret analyse og design. Hvis man kigger på forsiden af bogen, så står der på Lagermans bog, An Introduction to Object-Oriented Analysis and Design. Så det er altså det, der er samlebetegnelsen for alt det, vi laver. Det har noget at gøre med analyse og med design. Og overordnet så er der to afdelinger. Man taler om analyse, en analysedel, og så en designdel. Og den måde det er bygget op på i bogen, så siger man analysedelen, det er noget med use cases. Og det er noget med, at vi laver en domænemodel, som er i overensstemmelse med de use cases, vi har. Så det vil sige, nu har vi et overblik over data, abstrakt set. Vi laver noget systemsekvensdiagram, som giver os et overblik over, hvilke interaktioner kan man lave med systemet udefra. Vi laver sekvensdiagrammer, som siger lidt mere om, hvad sker der inde i systemet. Og vi laver operationskontrakter på de SSD'er og SD'er, hvor det er nødvendigt at pinde tingene lidt mere ud i detaljer. Det er sådan den første pakke af artefakter, man kan lave. De her sådan forskellige ting bliver kaldt for artefakter også. Og når man så går over i det, som har med design at gøre, jamen så er det altså, at det, som vi skal kigge på i dag, designklasdiagrammer, falder under den kategori. Og jeg tror, at tankegangen er den overordnet set, at når man designer noget, så er det fordi, man realiserer det i praksis, eller er lidt tættere på praksis. Er lidt tættere på selve programmeringsdelen faktisk. Tankegangen er den, at man gerne skulle kunne programmere ud fra sit designklasdiagram. Skulle kunne lave klasserne og ved, hvordan de skal se ud på det. Så det er sådan, den der skelning imellem analyse og design, den har man mange steder. Jeg blev også præsenteret for den som studerende. Og jeg har altid haft det sådan, at jeg føler, at det kan blive lidt kunstigt nogle gange at skulle forsøge at lave det skel og skulle sige, er det nu analyse, eller er det nu design, det jeg laver. Fordi der er masser af valg, som jeg træffer, der har at gøre med analysedelen heroppe, som får ret til store konsekvenser for mit design. Også, altså det, hvordan jeg vælger at tegne mine sekvensdiagrammer for eksempel, med hvilke klasser, hvilke konceptuelle klasser kommunikerer med hvem, får også ret til stor konsekvens for, hvordan mit endelige design bliver. Så jeg har nogle gange haft lidt svært ved den her skelnen, må jeg så sige, personligt. Men hvis vi lige løfter det i et niveau, så kan vi sige, jamen det er rigtigt nok, der er idéernes verden. Der er noget analyse, som er sådan ligesom den frie idéernes verden. Og så er der også noget, der bliver mere konkret, noget mere sådan C# næsten, eller hvor vi kommer tættere på den praktiske udformning, det skal have. Så overordnet kan jeg godt være med, hvis man siger det så abstrakt. Så det vi altså forsøger her, det er at komme lidt tættere på praksis. Det er så det, som man kalder for et design-klasse-diagram. Og her er der så et eksempel på sådan et. Og det første det er, at jeg har et navn, data access, og så kan man se, at der er nogle attributter, der bliver nævnt. Så der er en attribut, der hedder ID, og den har en datatype, der hedder int. Og man må skrive sine typer lige så præcist man vil. Man kan også have skrevet int 32 her, hvis man siger, at det var en 32 bits int. Det er helt fint i et designklasdiagram. Næste boks, der kommer der, det er noget med de metoder, man godt vil have, der skal være der. Så jeg kan kalde en eller anden doX metode i den her klasse. Så ja,
er der mulighed for at have sådan et exceptions felt, hvor man kan se, hvilke exceptions kan der blive kastet fra den her klasse. Så har han sat et eller andet på, der hedder responsibilities, hvad dens opgave er, den her klasse. Så det er nogle noter, han skriver på. Men man har en vis frihed til, hvad for nogle felter man vil have med i sine beskrivelser af klasser. Så her er der så et eksempel på, at man har været igennem den her analyseproces. Man har fået lavet sig en domænemodel, og det er noget med, at du har et kasseapparat, og der bliver foretaget et salg ved det. Det var det der med, at vi kunne ikke have flere. Det var ikke sådan, at man fra samme kasse kunne have gang i flere salg på en gang. Så jeg kan huske, det var derfor, der er kommet til at stå 1 herovre til højre. 1-1 relation. Det er lidt sjovt, at der egentlig ikke er 0 herovre, svarende til, at man kan sige, at det er ikke altid, at der er gang i et salg. Men det er Larmans figur, det her. Så der kunne godt egentlig have været 0 på det her til højre. 0 eller 1. Et salg er der i gang ved en kasse. Men kassen gør vel egentlig heller ikke noget, hvis der ikke er noget salg i gang. Så derfor er det jo et krav, at der skal være et salg i gang, før resten kan fungere. Ellers så er kassen jo bare en tom skal, der står. Ja, men man kunne godt forestille sig, at kassen faktisk har nogle metoder, fordi du kan se hernede under, hvis vi så går til design-klasse-diagrammet, hvor metoderne kommer på, så er der en, der hedder end sale. Og jeg vil også kunne forestille mig, at man skulle have en, der hed begin eller create sale hernede. Så hvis nu der var en begin sale, så er kasseapparatet ligesom klar til, at der kan ske noget. Og når man giver den, sætter den i gang med begin sale, jamen så kører vi. Ja, så derfor skal der jo være et salg i gang. Ja, men det er lidt specielt, hvis der allerede skal være sådan et salg, der er der, som egentlig er. Men fordi man som ikke er slået til. Salg, så skal man også starte et salg. Så må man implicit sige, der er en pause eller andet sted. Ja. Og selvom der er en pause, er salget jo stadig gået i gang. Du har bare ikke scannet nogen varer for salget. Nej. Det er lidt specielt at så sige, lige så snart at du har en instans af register-klassen, bare sådan et register-objekt, så er der også et salgsobjekt knyttet til, med en associering imellem. Det er lidt det, den egentlig siger. Ja. Den måde det tegner på. Jeg ved ikke hvorfor. For mig giver det i hvert fald mening. Ja, det er helt i orden, at det giver mening. Men i hvert fald pointen er også noget andet det her. Pointen er sådan set mere den der adskillelse med, at man kommer tættere på implementationen i diagrammet, der er under her, design-klasse-diagrammet. Fordi der kommer nogle metodekald på. Og man vil også kunne komme ud for, at I har kigget på de her collection-klasser, går jeg ud fra, hvor I har en samling af nogle objekter i en klasse. Kan det passe, at I har kigget på sådan nogle kartoteksklasser eller collection-klasser? Ja. Man vil godt kunne komme ud for, at man ikke nødvendigvis tegner dem i sin domænemodel. Der kan det være, at man bare siger, at der er nogle salg, men jeg tegner ikke de tilsvarende domænemodeller op for collection delene. Mens i design-klasse-diagrammet kan du tegne det ud og så sige, at der er en collection-klasse også, der har med salg at gøre. Og den viser sig først, når du kommer ned i selve designet, at jeg har valgt at gøre det, realisere det på den måde, når det skal programmeres. Så ja, og så er der noget syntaks. Vi har de her sådan, associeringsnavne, som er noget forklarende tekst, man kan bruge i sine domænemodeller, og det kan man også gøre i design-klasse-diagrammer. Sige, at det er current sale, som rummer det salg, der er i øjeblikket. Og det betyder altså også, at man kan forvente, at der måske er en attribut i ens klasse, som hedder current sale, eller der er et felt, der hedder current sale over i register.
sådan som man siger, at der er en associering, og jeg siger også, hvad det er for et felt, der rummer den variabel, der laver associeringen. Så det er bare syntaks, altså det her. Og der bliver en sammenhæng imellem de her diagrammer. Fordi hvis jeg nævner noget i et sekvensdiagram, at man for eksempel har en besked, der hedder make payment, så vil man også forvente, at det dukker op i design class diagrammet. Så her er det klassen register, der modtager sådan en besked der. Og det betyder så, at register skal have en metode, for eksempel, med det samme navn og de samme parametre. Og det betyder også, at man kan gå ind og kigge på de her forskellige artefakter, I har, og så se, hænger de sammen. Når I også skal skrive rapporter osv., er der en sammenhæng imellem dem? Bliver der nævnt? Bliver de samme navne nævnt på tværs af de forskellige diagrammer? Så I kan se, at sale make payment kommer på der, som vi snakkede om. Den står også i sekvensdiagrammet. Ja. Så er der sådan nogle sjove ting, man har lov til. Hvis man meget gerne vil programmere i sit design-class-diagram, så må man gerne det, ifølge UML-standarden. Så kan man skrive sådan en sjov tag, som der er deroppe, hvor der står method i, med sådan nogle brackets omkring. Så har man sjovt nok lov til at både at skrive pseudokode. Kender pseudokode, det er den her slags sådan menneskelige læselige kode, som ikke helt er et programmeringssprog, men som er let at læse. Eller man kan også sådan set programmere i ens yndlingsprogrammeringssprog herovre, hvis man skulle have lyst til det. Og så sige, at den der enter item, den er i virkeligheden lavet som det her. Men I vil også kunne lave SQL-noter, hvor der bare står, at det er en note, man laver til noget, og så at man forklarer noget mere i diagrammet. Det er der ikke noget vejen for, at man laver nogle forklaringer med sådan nogle noter, der går ind til og lige siger, hvad det er. Det må man godt. Så de der noter må I bruge overalt i jeres UML-notation. Generelt lave UML-noter. Og I kan også se det, han gør, for eksempel når han skriver applying the guidelines to show attributes. Når han laver sådan en der, så er det en note, han sætter en UML-note. Så han overholder sådan set standarden. Ja. Så lidt om, hvordan sådan en klasse som register, hvordan kommer den egentlig til at se ud? Så en ting er, at vi har diagrammet, som vi kan læse. Det er en tegning. Og hvordan kommer klassen til at se ud, når man programmerer det? Og pointen er så her, at ID, det felt, der hedder ID af typen int, den kommer i hvert fald med i klassen register. Det giver sig selv. Og så er der to associeringer også. Der er en over til sale og en til location. Og det betyder, at de kommer med som attributter. Current sale og location kommer med som attribut i register. Og ja, så det er simpelthen oversættelsen fra tegning til program. Så har jeg arbejdet med statiske klasser. Når man laver en statisk klasse, så skriver man static class. Og det får den der sjove konsekvens, at den kan ikke instantieres, sådan en statisk klasse. Men du har alligevel en instans af den, du kan bruge. Og der er kun én instans af klassen, og den er der hele tiden. Og det noterer man så ved hjælp af et ettal oppe i højre hjørne for at sige, at det her det er en singleton klasse. Det er en statisk klasse, der er kun én af den. Og vi har også andre ting, når det kommer til det statiske. Der står, at hvis man understreger
det er så for eksempel en attribut, der er understreget her, så betyder det, at man har fået fat i en statisk attribut. Og hvis I forestiller jer, at I har en klasse, der ikke er statisk, altså det vil sige en klasse, der kan instantieres i flere instanser, og I har en statisk attribut i den, så vil man understrege den. Og et-tallet heroppe, det vil så være væk i det tilfælde. Så det kan man også godt have, at et-tallet er væk, og sådan kan instantieres her, for eksempel hele klassen, hvis vi fjerner et-tallet. Men der er nogle statiske attributter. Vi kan også lave statiske metoder, og det er så gjort den, der hedder getInstance. Den er en statisk metode. Så der er nogle for eksempel beregninger, man vil kunne lave som statiske metoder. For eksempel min CPR-validator, jeg havde før, som bare validerer et CPR-nummer. Den kan være lavet som en statisk metode. Hvor man siger, at jeg behøver ikke at have nogen instans af mit CPR-validator-objekt for at bruge den her funktion. Det er ikke sådan, at jeg først skal igennem og skrive new og så noget andet. Jeg vil hellere kunne tilgå den her statiske metode, der tjekker CPR-validitet direkte. Det kan jeg så gøre ved at gøre den til en static. Det vil så blive understreget i diagrammet. Det er simpelthen et sprog, vi opbygger her. Ja, der er 2 måder at skrive. Ja, faktisk er der 3, kan jeg se på det her skærmbillede. Associering. Jeg kan jo gøre det, at jeg siger, at jeg har min kasse, jeg har mit salg. Og så kan jeg vise, at der er en associering ved bare at sige, at current sale er en attribut i register. Så vil jeg altså sige, at register-klassen har ligesom en variabel, der er typen sale, og som kan rumme referencer ud i den hvide verden til salgsobjekter. Så betyder det i virkeligheden, at jeg har skrevet, at der er en associering fra register til sale. Men det betyder så også, at der visuelt måske mangler noget overblik, fordi det var egentlig bedre, at jeg måske tegnede det, og så sige, at der er en reference fra register på venstre siden til sale på højre siden. Måske var det bedre at tegne sådan en pil i stedet for, da nu vi har muligheden for det. Og man kan også bare sige, at vi kombinerer begge dele. Vi tegner både pilen, sætter navn på og viser, at det så er en attribut, der er i klassen. Så er det fuldstændig stavet ud, hvad det er, der sker. Man kan både se det visuelt, men man kan også læse det i definitionen af register, hvordan det er lavet. Det er også i orden at tillade. Nogle gange, hvis man har et meget stort system, man designer, så kan det give for mange pile mellem klasser. Og så kan det godt være en fidus i, at man kun tegner de pile, som er de vigtigste forbindelser. Og så noterer resten ved hjælp af, at man bruger den der attribut-notation, vi har helt i toppen. Så man stadig kan se, at der er associeringer, men de er ikke tegnet ind. Så man skal lige være vågen, når man læser de her design-klasse-diagrammer. Man skal være skarp, for ellers så kan det være, at man overser nogle detaljer, der er i dem. Ja. Så var der det her sådan med collection-klasser. Jeg snakkede om, at collection-klasser de kan vises i design-klasse-diagrammer. Og her har vi et salg, og vi har nogle salgslinjer, der er en del af det salg. Og vi kan så se, til at starte med, der er det vist som sales line item 1, og så til mange. Det er syntaks, man gerne må bruge. For at sige, at salg rummer en liste
er sådan nogle sale line items. Og man kan også gå et hak videre og så sige, at det er en ordnet mængde. Og det gør han som sådan et tag, han sætter ind i tuborgparenteser. Ordered. Og det betyder, at når man henter elementerne ud, for eksempel i et loop med for each, og det er en ordnet liste, jamen, så står de i samme rækkefølge, som de blev lagt i. Nogle datastrukturer, de er uordnede på den måde, at man ikke kan være garanteret på, at man får elementerne ud i samme rækkefølge, som man lagde dem i. Så hvis det skal være sådan meget, meget præcist, det man siger, så kan man skrive, at det er en ordnet liste også. Og igen, det kan man også lave i en visuel udgave. Det her. Og det er så det, han har gjort nede rundt. Han siger, at jeg tegner det her med en pil i stedet for. Og siger, at der er nu en multiplicitet. At for et salg, der kan der være en eller mange sales line items. Og jeg gemmer mine linjer i en attribut eller i et felt, der hedder line items. Og det skal være en ordnet liste. Så har han sagt det samme. Så det vil sige, at hans collection, jamen det er den, der hedder sales line item, og så en til mange. Så ja. Så er der sådan noget sjovt med aggregering. Og der er en historie, man skal sige der, kompositionel aggregering. Mange gange, når Lahrmann han tegner associeringer, altså han tegner det som pile, så er det egentlig lidt mere end det, han mener. Mange gange så mener han faktisk det, han skriver her med sin diamantboks. Og hvad betyder det så at så skrive det der, han har på skærmen? Jamen det betyder, at der fra hand til finger er en associering. Men det betyder også, at de to indgår i en relation til hinanden. Det betyder, at hvis jeg sletter et håndobjekt, så bliver alle fingerobjekter også slettet. Når man snakker om kompositionel aggregering, så snakker man om noget med, at når jeg sletter nogle objekter, er der så også nogle andre, der bliver taget med i faldet. Det er en af egenskaberne. Der er en anden egenskab også, at når jeg opretter et nyt objekt, er der så også nogle andre objekter, der bliver oprettet samtidig med. Så når jeg laver en ny hånd for eksempel, er det sådan, så at det også indbefatter oprettelsen af fingre. Det er det så, når de er kompositionelt aggregeret. Så det vil typisk være et eller andet med, at måden man realiserer det på, det vil være, at man har en variabel. For eksempel i hånd herovre, hand. Der vil der være en variabel, som for eksempel har en liste af fingre, som er gemt i den klasse der. Så er den faktisk kompositionelt aggregeret, så er fingrene kompositionelt aggregeret ind i hånd. Og hvis jeg sletter og nedlægger et håndobjekt, jamen så er der også en liste af fingerobjekter, der bliver slettet ved den lejlighed. Det er tankegangen i det. Så ja. Så er der en ting mere, som er sådan lidt involveret også. Det er mange til mange relationer. Her er vi i en situation, hvor et firma kan ansætte mange personer, men en person kan også være ansat i flere firmaer. Det gør, at man får sådan mange på begge sider i modellen.
Og en måde at så sige, at man realiserer det her på, det er ved at lave en tredje klasse, som er med i det her, som hedder employment. Det er det, han har gjort her. Hvor han siger, vi registrerer ansættelser. Vi registrerer, hvad folk skal have i løn i den ansættelse, vi er ved at lave. Og vi registrerer, hvornår de er startet på jobbet. Start date. Der kunne også godt være en end date i den her. Det vil være fornuftigt. Så nogle gange, når man skal lave de her sådan mange til mange relationer, så vil det kræve, at man laver en tredje klasse også, som hjælper en med at holde styr på relationen. Og Bjørk har en måde at behandle mange til mange relationer på også, som han vil komme ind på. Hvordan man gør det, hvordan man får ligesom de der 3 klasser til at arbejde sammen, som man kan repræsentere mange til mange. Men hvis man skal tegne det her i et diagram, så vil det kunne se ud i stil med det her, hvor du så laver sådan en stiplet linje der, som så betyder, det at der er en stiplet linje fra den vandrette linje der, og så ned til employment, det betyder, at de associeringer, der er imellem person og company, de går igennem employment på en eller anden måde. Employment er med i at danne den der associering, der er imellem company og person. Så det vil være nogle få gange, I har brug for det. Og han har også sådan et alt på en side billede, og det findes også i bogen. Og husk igen, at der er en oversigt over de her diagrammer, forskellige diagramtyper i starten og i slutningen af bogen. Så hvis man sådan lige skal sige, hvad kan man egentlig udtrykke af ting og sager via sådan en designklasse, så har vi allerede været inde på nogle af dem. Vi har været inde på det her med statiske attributter. Men man kan også udtrykke sådan noget med, om noget det er en offentlig metode eller en privat metode, eller om noget er en offentlig attribut. Det er altså her, så står der plus foran, og minus, hvis den er privat. Og at den er offentlig, jamen det vil sige, at når jeg instantierer, så er den tilgængelig udefra, så kan man simpelthen kalde eller se den attribut udefra. Så man kan sætte datatyper på også, med semikolon og boolean, og det er jo, vi snakker også om den anden dag, det er sjovt, at man skriver datatypen efter, altså til højre for, hvor når vi programmerer i C#, så skriver vi datatypen til venstre. Men det er den standard, som de har lagt sig fast på. Og der er forskellige måder at skrive de her collections på. Vi har set det skrevet op som et array. Så for eksempel string er så fra 0 til 1. Det er sådan en array-notation. Veggie burger har en ovenover med en stjerne. Det er sådan en lidt mere løs hånd, hvor han siger, at det kan være 0 eller mange. Men i hvert fald en samling af 0 eller mange veggie burgers. Så har han sådan noget som en konstant int lige med 5. Så siger han read only. Så det er syntaksen, at man må gerne sige read only i sådan curly brackets, og så betyder det, at den her værdi, den kan kun læses, den kan ikke skrives og ændres. Og det vil altså sige, at man skal bruge bogen som en opslagsbog, og gå ind og se, jamen, hvordan er det nu lige med tegne det der, jeg godt vil udtrykke. Og hvad er der ellers? Så plus og minus er der igen også for metoder. Plus for offentlig og minus for privat. Og så er der sådan noget sjovt med havelove, som er protected. Og der ligger nogle detaljer i det, som ligger sådan lidt inde på Bjørks domæne. Men det har noget at gøre med nedavning og hvad man må i forhold til nedavning med rettigheder. Så der er nogle detaljer der. Men vi har ikke brug for alle de detaljer typisk, når vi laver de her diagrammer. Så der er en anden vigtig ting. Det er den her pil, I kan se her,
som er sådan en ikke udfyldt pil fra subclass foo. Og det betyder, at den her subclass, den nedarver egenskaber fra den, jeg peger på. Så det vil altså sige, at alt hvad der er heroppe, der kan nedarves, det bliver nedarvet. Hvad der er af logik og af ting, som den her klasse kan, det arver den herovre. Altså det svarer til nogle forældre, som virkelig pacer deres børn, og som virkelig har held med at pace dem. Alt lykkes bare fuldstændig præcis. De kan præcis, hvad forældrene kan. Nedarver det hele. Plus, at de endda lærer nogle flere ting. Det her barn kan fx løbe, der står run der. Så den kan løbe, eller køre. Og det er sådan nogle nedarvningspile. Vi kan også tegne afhængighed af en, ligesom i pakkediagrammet, som vi så før. Så du skal lige være klar over, at det her barn, subclass, det afhænger af frugt. Det har han i sit eksempel. Lidt specielt. Men det kan være, at man har fået sig et sundt barn, som er afhængig af at få noget frugt hver dag. Det kunne også være, at man står med en klasse, og den er altså afhængig af at kunne lave noget CPR-validering. Og der vil du kunne lave sådan en dependency-pil over til CPR-modulet, og så sige, for at den her virker, der er det nødvendigt, at jeg har et CPR-modul, der virker. Og så vil jeg så spørge jer, er der forskel på en associering og så på en afhængighed? Og der bliver tænkt. Og der er et svar. Det tror jeg. Jeg har ingen idé om det er rigtigt. Men ja. En associering gør du vel... Ja. Tove? Ja. Men altså den ene, der har du en instans, og den anden, der peger du så på den instans, og den anden, der skal du bare have adgang til... Ja, det er sådan lidt mærkeligt. Ja, det er noget med instansen at gøre med... Ja, altså man kan sige, det er rigtigt, som du siger, at man skal bare have adgang til noget, så bliver der en afhængighed. Hvor at en associering siger, at der er en objektreference imellem de to. At der er noget hukommelsesreference fra den ene til den anden. Men der er en afhængighed lige så snart, at jeg kalder en statisk metode for eksempel. Herover i den klasse, jeg er afhængig af. Så afhængigheder er sådan lidt mere generelt begreb. Der kan være mange grunde til, at der bliver afhængighed mellem to klasser. Så det er det. Det er et mere generelt begreb at sige, at der er afhængighed mellem to end en associering. Det er lidt mere specifikt at sige, at der er en associering. Ja. Og vi har også lov til at skrive typer ind i vores metoder, så man gør det oppe i metodekroppe. Der, hvor man skriver get font og så name af typen string, kan vi se, at inputparameteren er typen string. Der bliver returneret en font ud, noget af typen font. Så er der sådan noget som interfaces. De kan også skrives ind i diagrammer. Der skriver så interface som tag heroppe. Og har I brugt interfaces? Nej. Så tankegangen med et interface, navnet angiver det også, at det er ligesom en beskrivelse af snitfladen, der er imellem et system og et andet. At du i et interface siger, hvordan er skabelonen for en klasse. Og når jeg så nedarver fra et interface, når jeg har en klasse, så vil jeg nok ikke sige nedarver, men det bliver skrevet som en nedarvningspil, så vil jeg vel sige, at den her klasse implementerer interfacet. Det vil sige, subclass foo i det her eksempel implementerer interfacet runnerful. Og så det man altså, når man mange gange programmerer, kan gøre, det er først at definere de interfaces, man vil have. Og det vil altså sige nogle opskrifter på, hvordan skal ens klasser se ud. Der er ikke noget indhold i det interface, man kan ikke programmere i dem.
Man kan bare lave, hvordan skal klassen overordnet se ud. Men så kan man så implementere interfacet, så skriver man med noget bestemt syntaks. Og så er det så et krav, at hvis man siger, at man implementerer et interface, så skal man også lave en udgave af alle de ting, der er nævnt i interfacet. Så skal man implementere run for eksempel. Så der skal være en run metode hernede i den klasse. Der hedder subclass foo. Så og det smarte ved interfacet er så også, at når jeg skal udveksle kode med andre, nogen der sidder i et andet firma, så kan jeg sige, her har I interface-filen, en C#-fil til det her modul, og her har I en DLL-fil også, som rummer implementationen af det. Og så kan man faktisk sidde med interfacet og med DLL-filen og skrue kode sammen, som virker. Så man ser ikke noget af det kode, der ligger bagved. Det er det, der skal være tankegangen i interfaces. Ja. Så her har vi en afhængighed. Det er så en metode, der bliver kaldt run finalization, bliver kaldt herovre fra foo. Derfor er der en afhængighed. Det er et metodekald. Og jeg kunne bare også skrive det som call. Der er bare et eller andet kald fra window til clock. Og en afhængighed her, hvor jeg siger, at A-objekter kan lave B-objekter. Det er meget, meget specifikt, hvad man kan med det her, og det er sjældent, jeg har set folk tegne så mange afhængigheder ind i deres designklasses-diagrammer, af dem jeg sådan har set her på stedet. Man kan gøre det, hvis man synes, det øger overskueligheden. Hvis der er nogle afhængigheder, der er vigtige, man godt lige vil illustrere er der, sådan så at folk bliver alarmeret og ved, okay, jeg skal lige huske på, at der er en afhængighed mellem de to. Så kan man tegne det ind. For det betyder, at hvis jeg laver ændringer i nogle af de klasser, der står til højre herover, laver en ændring i klokken for eksempel, jamen, så får det en konsekvens for det objekt, der kalder. Det er sådan, jeg forstår det, at det er simpelthen for, at man eksplicit ved, hvad skal jeg være opmærksom på, når jeg ændrer på noget. Hvem kan så blive påvirket af den ændring? Ja. Man kan skrive alt muligt skægt. Det her med interfaces, det kan også skrives på en anden måde. Det kan skrives som, at window 2 er afhængigt af et timer interface. Det kan jo bare skrives med sådan en lollipop, som han kalder det for. Og hvad kan vi mere finde på? Så det her, det er altså åbenbart en variant over interface-temaet, som vi havde før. Det vi så til at starte med lige før, det var det yderste venstre med et interface, og så en nedavningsfilen, og så en klasse, der implementerer interfacet. Det skulle så kunne skrives på alle de her sådan spændende måder. Så ja, jeg synes bare, det er nogle måske lidt uvæsentlige detaljer, men de er der. Ja. Vi kan sætte constraints på os, så vi kan lave specifikationer også. Det gør en som også sådan nogle noter, der går ind og rammer. Push og pop, det er så en stack, han modellerer her. Og en stack, det er en datastruktur, hvor man kan lægge elementer på, og man kan tage elementer af. Og han kan gå ind og sige lidt om, hvad sker der, når man kalder en push-metode.
Og hvad sker der, når man kalder pop? Du begynder at sige, jamen, der sker noget med størrelsen af stakken. Når man lægger et element mere på, så vokser størrelsen 1. Hvis man fjerner et element fra sådan en stak, man er ved at programmere, så falder størrelsen med 1. Så typegeneriske hvad hedder sådan noget, designklassediagrammer. Sådan noget som list, det er et af de kerneeksemplerne på det. Når jeg laver en liste i C#, så plejer jeg også at sætte på, hvad det er for en type liste det skal være. Hvilken type skal elementerne have. Så for eksempel en list int, du må skrive sådan som list, og så curly brackets int, og så min liste. Og det vil så være lige med new list. Og så skal man angive typen igen int, og så parenteser, fordi det så er konstruktøren, man kalder i list. Det er virkelig en listekonstruktør, der bliver kaldt. Men man har angivet, hvad datatypen er i de der sådan inde på krokodille parenteser. Og det betyder altså, at der er en eller anden parameter, der ligger gemt under det her, hvor der bliver udfyldt en type for. Og parameternavnet på det, den vælger han så til at sige, at det er for eksempel k i det her eksempel. Så det vil altså sige, han forestiller sig, at interfacet hedder noget med k i den måde, det bliver defineret på. Og k kan så få en værdi senere. Int for eksempel kan k blive lavet til. Og det er så det, man kalder for templates, eller template parametre. Og måden det sådan viser sig på, når man programmerer, det er, at man kan faktisk selv lave sine egne konstanter, typekonstanter, når man laver sine klasser. I C#, det er forholdsvis enkelt at gøre det. Så her der har han så valgt at sige, at der er noget k heroppe i implementationen af ArrayList. Så siger han, jamen ArrayList er en konkret implementation af en liste. Altså i interfacet er der nogle abstrakte krav til, hvad en liste skal kunne. Man skal kunne clear den. Det vil være et krav. Men vi som regel også have et krav, der hedder, at man skal kunne tilføje noget til en liste. Altså add. Og måske vi lige skulle springe over og kigge på hvordan det egentlig ser ud i C#. Det kan vi lige så godt gøre, når nu vi laver sådan noget. Så vi prøver at tage et eksempel. Der har vi det. Så der har du en liste af noget af et eller andet. Hvis vi springer til list interfacet, det kan vi gøre ved at stille os her og så trykke F12. Så kan vi se, hvordan at det er opbygget, hvad sådan en liste den skal kunne. Og det vil sige, nu er vi altså i interface-delen, i den abstrakte del af, hvad er en liste. Så det man kræver for, at man er en liste, det er noget med, at man kan tilføje items, der hedder add. Man skal kunne tilføje en bunke af elementer på en gang, hvis man har flere på hånden. Der er krav om binær søgning. Clear er der også. Hvis vi prøver at folde nogle af de her ting ud, for eksempel sådan noget som add. Så står der bare en beskrivelse som en kommentar, hvad den gør. Men der er ikke nogen kode, der er ikke implementeret noget for add, vi kan se her, fordi vi har et interface. Man har bare, der står public void add, og der er en eller anden item, man kan tilføje. Hvordan det er implementeret, det er ikke vist her. Hvordan kommer man til den kode, hvis du gerne vil ind og se, hvordan de har gjort? Hvordan gør du så? Vi kan desværre ikke få lov til at se, hvordan de selv har programmeret deres libraries. Det kan godt være, at man kan finde det på nettet et eller andet sted, men det er ikke sådan synligt direkte. Det
meget relevant. Ja. Java kan du se det. Hvis du tager Javas biblioteker, der ligger GIL-koden for det hele ude på nettet. Så det vil være et godt sted, hvis man vil have eksempler på det. Så det er et eksempel på et interface. Skal vi se om vi kan se det i list. Ja. Trykker du så F12 for at Det, fjerne jeg igen? trykker F12 for at hoppe længere ned. Men for at fjerne igen? Så lukker du bare Ja. begge. Ja. Og jeg kan se, at jeg måske fortalt mig lidt, fordi det virker som om, at der er et i-list, der ligger bagved. Som er et interface på en liste, det giver lidt kortere. Det virker som om, der er flere lag af abstraktioner bygget oven på hinanden. Så. Men i hvert fald er det sådan nogle metode. Det er sådan nogle tomme metodekroppe, der er der. Og I kan så se typeparametren, som jeg vil prøve at sige noget om, den optræder der. Man siger public interface i list, og så en typeparameter t. Og det er så det der t, man kan bruge forskellige steder at nævne i koden. Hvor man jeg siger ikke, hvad type elementet konkret har, men jeg vil bruge navnet t for den type. Så der står t-item. Så hvis der en dag er en mand, der fylder t'et ud med int, så skal man forestille sig, at der kommer til at stå int på alle pladser, hvor der før stod t. Så det er det egentlige templates. Ja. Det er så skrevet op på den her måde. Så det er så typeparameteren, der står der som k og t. Og det var et overblik over designklasse diagrammer. Så tror jeg, vi skal slutte optagelsen her.